Det første, jeg husker, det var første gang, jeg kom derned. Der var vi kun to danske sygeplejersker, og vi rejste derned sammen, og så var der nogle læger der forinden, nogle danske læger. Og vi skulle hjælpe på et kanadisk felthospital. Jeg har aldrig været afsted før. Det havde min kollega, hun havde været derned en gang. For det første, så operationsstuen, der var trægulv, det var sådan nogle plader, der var lagt ud. Og hvis vi skulle have røntgenbilleder, der havde vi sådan en CBU, det er sådan et stort apparat, som man lige kan køre hen for at tage røntgenbilleder. Så vippet gulvet jo, og ellers nogle gange, når vi stod og var i gang med en operation, for eksempel på børnekranier, så skulle man jo stå meget, meget stille for det første, fordi det var et lille operationsområde, og det var også et meget følsomt operationsområde. Det gjorde vi sammen med, det var en britisk læge, der lavede de operationer. Og det var sådan noget med, at så nogle gange så sagde han, alle står stille, så måtte vi bare ikke røre en finger. Fordi hvis vi gjorde det, så kunne han risikere, at operationslejet det bevægede sig en lille smule. Og det kunne han jo ikke bruge i sin operation. Så det var meget, meget, meget anderledes. Jeg har også været ude for, at på et tidspunkt, der var der noget lidt skyderier indover, fordi i Kandahar, der lå lejren med bjerge hele vejen rundt om. Og det vil sige, op i de bjerge der, der var der jo en masse sjove mennesker, som indimellem synes, at der skulle ske noget. Så når der blev lidt skyderier, så skulle vi jo gå i beskyttelsesrum. Og det var mange gange, vi skulle det, men hvis vi havde en patient på lejet, så kan vi jo ikke forlade den patient, fordi han er jo bedøvet og så videre. Så typisk så var der en læge eller en sygeplejerske, der blev ved lægens, eller ved patientens hoved, og så en, der blev ved kroppen, og det kunne jo så være mig. Men så skiftede vi jo så vores sterile operationstøj ud, så tog vi med det samme fragtvest og hjelm og sådan noget på, så vi var en lille smule beskyttet. Jeg har faktisk kun været ude for en gang, hvor der var nedfald i lejren, hvor nogen kom til skade, og hvor vi så lige pludselig også fik travlt på hospitalet jo. Det var en masse soldater af forskellige nationaliteter. Det var lokale folk, og der var jo også det afghanske politi og den afghanske hær. Deres folk kom jo også ind til os. Og så var der også nogle talibankriger. Det var faktisk ret mærkeligt indtil hvad skal man sige, jeg har prøvet det et par gange, så glemmer man det af det hånden. Men vi er der jo for at redde liv, eller var der for at redde liv, så vi skulle jo ikke bekymre os om det var en talibankriger, eller om det var en soldat, eller et barn, eller en bondemand, eller hvad det nu var. Det var ikke vores opgave at bekymre sig om det. Vi skulle lave den operation, som der skulle til. Og hvordan så en talibankriger skulle behandles, være sig selv, eller ligge for sig selv, eller ikke se de andre, og ikke se hospitalet og sådan noget. Det var jo andre, der tog sig af det. Det var ikke mit område. Altså, jeg skulle hjælpe lægen med at udføre den operation, han skulle udføre. Der var en dag, hvor vi havde både en soldat på det ene leje, og efterfølgende en, som jeg tror, talibankriger på det andet leje. Og så kan man ikke lade være med at stå, eller jeg kunne i hvert fald ikke lade være med at stå og tænke på, okay, det var den ene, der var måske skyldig, at den anden lå det. Men igen, det var ikke det, jeg skulle bekymre mig om. Jeg skulle bare lave mit arbejde, og det har jeg gjort. Og har også, jeg har ikke haft det dårligt med det bagefter, fordi det var ikke mine afgørelser.